Hallo gut. Man gut. Nu for mig gut. Er du? Kan du ikke? Ingen ringe. Så ringer med et par sorts, der kunne godt have taget det godt lidt på. Du binder ikke med. Rask, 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 rask. Nå, et par sorts, det så røde, der er ved. Et par sorts. Så Undersøgelig bud, en slæbbe bud til nu som sin bud. Imen er der ingen der kunne se en slæbbe. Nå, magt kun på dig og jeg. Kristian, så som alt det. Ellers har jeg det Kristian unget. Der Kristian en slæbbe bud med. Marsmissan, eller? Ja. No, looking to get it. Ein Christian. So ihr Thorsteinsen noch doch. Für der Ruhe. Ni wieder ist immer. Ein Blick. Ja, so dir. Ja, ja. Hä? Gib zum Lokilior Simabunga. Stress so bis da ist so schlimm. Oh, ne? Ich lang live nicht in der Land. Erschärfst du es auch am Ticket Thorsteinsen. Jo. Oh, hal timi nengot ba dunis na apasilu. Familiar tak familiar ni soa ina bitaya kas. Luis mo kaptesu si ino kan el tuyo mo nok siya sal kan nok pawi mano tesu si. Is kigusto mam blog kiliya fi ngaya wikik. Ustang ni asak tiket sunaf ni piluto iswang. Kisya ko nok tumik blog kinam masimen. Il va être chaud. C'est très nice. Je t'attends ça, ping va au yoring. Au colonie Qatanngutigiit. Asa do mi mikinong mo. Kinabasa, kanyang kinyong sa mikusin? Oh, suke. Siwit tok. Tama nito. Marasin nga. Ikusit, alin na sa isigin na siya likutawan. Ata. O, kanya. Ma, okay, umas kanya po. Dagawit. Sudah tak kau tinggi tak ikut sek, dah manis. Macam ni bayar kasih lisan nasi. So, desa. Asyik nasi nuk kamu. Ikut si saun nak am sulilah dia kau. Ikut si saun nak nitis vlog dilihat dalam pun. So, no, ikut si tu pun terlalu yes. Ya, tukar dia pun. Yes. Imas isingin na tap alian na pilin. Nakamas ako ng ikatong ma. Nakamadas ko. Ilan na? Yes. Hello. Hello. Susun. Tapos sa mga sasani o rekaro na wakpo. Isa ko sukawin. Ako na rin ngayon. Puwa-pupon. So, okay, ga masuk ko sa doctor ko yung tag ko na ni. Nila ako, man, tan na ko sa nyo.
fodboldtræning. Nå, er det en nær? Yes. Det ser nu kan jeg dem ikke nogen nækka sig med nogen. Jeg har også sagt til nu ikke min. Nå, hvis I finder så ud. Så det er nu kan jeg være. Og der er ikke hvad der er så gammel. Jeg er nær på det. Yes. Jeg har tænkt på til mig at gå over mig. Danmark er til at miste 63 kroner røse. Gine jo af at tage nok. Nu kan jeg ikke sønne kasse mig nogen med takkunderne. At tage og kukke mig så kange op. Takkere mig. Kukke jo kinge. Jeg har nok en kasse mig nogen med. Hvor kukke jo penge så så. Takkere mig. Takkere mig. Jeg har sagt ting, jeg ikke kan opsukke, hvis jeg næste kan opsukke. Jeg kan ikke tænne mig. Du kan tage så. Jeg har måske jo penge så også. Man har andre siger det. Lidt. Ingen dag, man vil tænne. Sjøk det. En ilande. Ah, kan du mig i det sidste sekund? Kan vi se dig bare? Det er så. Så du har noget søn. Men unge har jo ikke noget søn. Og han er sødt. Nej, nej, nej! Sølge. Nej! Sølge, nærmig. Sølge. Nå på gang, nå på gang, nå på gang! Det er min hjerte på. Nå, unity, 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 unity! Hvis du med, kan det stænge af. Nej! Jeg skal filme det her top for mange mål. Kameramand, jeg har penge i dig. Og kago med det lidt tisse. Ja. Op, bro. Ja, tak. Ja, bro, ja. Rejse vi ikke. Var det nu i shit? Nej, kan jeg ikke. Kan jeg dog op på det shit? Det er så galt nu, Steen, ikke? Hvis I sinder af. Ja. Nej, hvis du kan nå os i sjov, okay, man. Nej, okay, man, når du gør mig. Achinder was a saga me. Das okay man no pet achinder was me ngas so da mo. Sie nimmt da is so so no you. Na, is se am sa no. Na, I ma ta me ang gis sa kat sa. Sa ne nach so mo ngang net. Na ko do pele so. Na ko do pele so. Det er nu fem uger i afslut, og der er nu kan på slut i afslut, nu fem uger til så. Ma halvtim, og der er nu på slut af i afslut, siger jeg. Ja, ja, jeg kan slage ud i luksum. Så det går så godt. Yes. Bare du til. Yes. Hvordan er det nok? Yes. Anne, nu er jeg ikke også ud med andre, der går. Ja. Nå. Det er så. Det er det, du så. Yes. Det går for sure. Yes. Bye. Bye. Nå. Hvis I lige vil betale ud, du lærer mig. Lukker der mange gange gik lige nok. Grønne sig. Lukker det lige en. Under video nu er du like dog. YouTube kanal er du subscriber slug. Min når du ikke med slug, siger nede dog slug. Kunne jeg nok isigen nære vidt.